Hun er blond, det er meget cool, langt lyst hår. Så vil jeg sige, hun er attraktiv. Out of my league, eller et eller andet. Jeg kan godt lide langt lyst hår. Godt udstyret. Ja, hun har et symmetrisk ansigt. Ja, hun er fucking lækker. Miss International, det kan jeg godt lide. Jeg er en sukker for krøllet hår. Nu skal jeg virkelig gå all in på det her. Generelt nogle features. Blandt andet bryster. I det ene bryst er lidt højere end det andet her. Jeg tror måske, der er lidt Photoshop her. Jeg kan slet ikke forstå den her person. Jeg synes, det sætter mig faktisk lidt over. Det er intimideret, tror jeg faktisk. Han har meget creme i hovedet. Hvis jeg matcher med hende, jeg vil nok bare starte ud med den der vinkehånd der. Den hånd, der vinker. Den der emoji der. Skal vi ikke bare bruge emojis? Det er meget federe. Jeg skrev engang til en pige på Tinder. Jeg spurgte hende om, hvordan hun kunne lide sin æg om morgenen. Om det var rørt, stegt eller befrugtet. Så... En 7'er eller en 8'er? 8. Stærk syver. Det er ikke 5. Et sted mellem møding og Gud. 7-8 stykker. Om vi godt kunne have sex med hende? Yes. Nej. Kunne jeg godt knalde hende? Ja, jeg kunne, ja. Altså, positiv oplevelse, sure, I guess. All time favorite. Over hele style. Ja, jeg ved det ikke. Missionær. Cowgirl. Nu skal der op på køkkenbordet. Roligt lidenskabeligt, eller vildt og dyrt. Hej. Det er Marco Villerne. Ja, det ville være en like herfra, ikke? Ja, like, ja. Altså, så hun likede og så næsten videre derfra, ikke? En syver. Ja. En syver. En syver. En syver. Hej. Ja, det er godt. Nej, det behøver ikke. That's awesome. Jesus fucking Christ. Sagde så.